Men det, som er aller sjovest her, hvad der er sket herinde, det er, at præcis på den modsatte side heromme, det ligger parallelt med Strøget, der lå et diskotek, som hed Absalon. Jeg ved ikke, om I kan huske det, eller det var meget berømt dengang. Så over på Absalon, det her diskotek, der ville de så renovere toiletterne. Da de så er begyndt at grave, så væltede det op med børnelig. Og det er så her, som I kan se på skiltet omme bag mig, at H.C. Andersen kommer ind. Han kommer jo netop ind til Vesterport, da han kommer med postvognen fra Odense. Han er 14 år gammel. Han kommer til hovedstaden, fordi han skal blive en berømt danser. Grunden var, at så kunne du blandt andet holde en jævn temperatur hele året rundt og opbevare ting, så de aldrig nogensinde fik for meget varme. Som for eksempel smør, ost, men også store isblokke. Der var jo ikke køleskabe i København. Der var der jo ingen steder, hvis du går nogle 100 år tilbage. Og kort fortalt, så handler det jo om, at der er en mor, der føder et barn, og døden med leen kommer for at tage hendes barn. Og hun tigger og beder ham, hun er jo ulykkelig. Tag ikke min søn, vil du ikke nok lade mig beholde ham. Hun ser et hårdt liv, et ubarmhjertigt liv, med masser af lidelser, og død i en ung alder, fuldstændig udbrændt. Og hun vælger at sige til døden, at hun vil skåne sin søn for det liv. Men det, der næsten er sjovest, når man fortæller om Admiral Gedeskov, det er alle de historier, alt det, der er sket i baghuset. Fordi i baghuset har der været blyantsfabrik, der har været kunsthandler, der har været revisorgård. Det står vist ordentligt her, at Sten Hansen, han havde det som revisorgård. Det, der var specielt ved Sten Hansen, det var, godt nok var han revisor og havde sin bæks herinde, men han var samtidig også modstandsmand. Krystalgade i dag hed jo Store Skidenstræde, fordi det var en af de hovedgader, hvor der iranerne løb. Men Lille Skidenstræde glemte de, så den ligger der stadigvæk, og den er faktisk aftegnet på gamle kort af København. Så det der, det er simpelthen Lille Skidenstræde.